din farmor, og det handler om vores forhold, og det handler om, skal jeg vide, at du ved. Ja. Okay. Ja. Men jeg synes ikke, vi skal blive for konkret. Nej, okay. Fordi du skal også have lov at opleve det. Jeg lover, det bliver et fint kapitel. Ja, okay. Jeg lover det. Og husk nu, det her eksperiment, det rummer jo også, at så stopper det på et tidspunkt, den her erindring. Og så kan I snakke. Ja. Giver det mening? Han var jo rædselsfuld. Jeg har været så fattig hele mit liv. Aldrig haft. Men altså i begyndelsen var der var jo ikke noget. Altså, nej, det gjorde jeg da ikke. Nej. Jeg følte mig der. Fordi han holdt op. Men det vil jeg absolut ikke anbefale nogen at skulle have sådan nogle forhold. Ja, fordi jeg har jo kun haft... Jo, det kunne du godt være. Ja, han er så ærlig og meget charmerende. Ja, hvor vi landede i Palmas moderne luft. Ej, hvor vildt. Det er sjovt. Der er han hjem en dag, og der havde jeg ligget nede på hotellet, dybt beruset. Og så havde han en dumme. Han havde en Vicuña-frakke på, helt ned til jorden og nogle bjergsko. Og jeg var så flov over ham. Jeg ligger nede ved swimmingpoolen med den her amerikaner. Så kommer han hjem en dag i en kæmpe til 6. Jeg var bare lægge fissen hen på hjørnet på kanten lidt længe. Og så var jeg i mellemtiden blevet gravid. Men det var det. Så var jeg blevet ved med at være hos ham. Fuldt at kunne bestemme det hele. Okay. Det kræver jo At forklare sig selv. Hvad? Forklar dem begge ting. Ja, det er den tone der. Ja. Opleve. Det er ikke bare sjov og løjer, altså det er... Så livet er jo ikke. Det er jo ikke bare sjove løjer. Sådan er det jo bare. Ja. Ups and downs. Det er bare om at takle det. Det er det, handler om. Ja. At stå imod. Selvfølgelig kan man få nogle nedture. Jeg også gerne. Det vil jeg også gerne. Og så begynder hun at... Ja, det er da lige Hanne. Det er det da. Hold da over. Nu Vi siger går du da også tilbage. bare- Overhovedet nogen mening om noget. Forstår du lige, hvad jeg mener? Nej, men det kan du aldrig komme til, jo. hvem- Men så kan det aldrig blive så tæt, som du gerne vil. For hvis ikke jeg må sige det, jeg mener til dig, du må også gerne sige, hvad du mener om mig. Du kan jo sige, du drikker for meget, eller et eller andet. Jamen, det her bliver da ikke sur. Det, der kommer til at ske i dag, det er, at Dortes erindring, Gør. måske stammer det fra et sted, hvor du engang Nej. har danset. Nej. Så der er med, de er der en grund. Prøv nu at se, når du ser mig uden tøj på. Det havde været dejligt med. I want to go into your... Han er da fuldstændig. Du sidder der sammen med mig. Se der. Og jeg blev altså... Meget flot ud. Vil du gerne have det helt på Ja, det bliver så fint. Og så var han mig utro, og så blev vi skilt. Der er meget, du ikke ved. Jeg er kommet ud som 86-årig, uden for mange men. Ja, jeg drikker jo lidt for meget, det ved du. Vi er beundret. Det er det også. Selvfølgelig, det er det også blevet altid. Ja, det er du selvfølgelig. Ja, jeg, der ikke. Jeg var da ung dengang, det vidste jeg da ikke, at de gjorde. Nej. Så I må godt beholde ørerne i lidt. Ja. Slukker rummet. Ja, han er blevet gift med hende. Hvor at Jo, jeg... det ved jeg godt. At... Ja, altså, Men hvis der skete der noget lige pludselig, et eller andet forfærdeligt, ville du kunne takle det? Det passer lige hurtigt. Hvad? Det er rigtig fint. Du skal lave middag til hende. Du har inviteret hende på middag. Så nu... Ja, måske er det godt, du siger inden sådan... Du ved, noget, hvorfor du lige